Vi skal jo alle sammen gøre vores, hvor vi kan. Jeg repræsenterer en forening, det der Levende Hav, som beskæftiger sig med havet. Og vi sætter selvfølgelig fokus på, hvad klimaændringerne gør med havmiljøet, og også gør med de fiskersamfund, som vi støtter i verden. Samfundets ledere, og herunder også det danske samfunds ledere, bærer et kæmpe, alvorligt ansvar, fordi at de ikke handler, fordi forebyggelse af klimaændringer ikke er absolut højst på den politiske dagsorden. Vi laver jo ikke om på det her, uden også at lave om på den store forskel, der er på rig og fattig i verden. Og, så det er faktisk en medvirkende forudsætning for, at vi kan gøre noget ved det. At vi viser vilje til at ændre det. Men det går jo i den forkerte retning. I øjeblikket der bliver svældet mellem rig og fattig større og større. Og det er alvorligt. Noget af det, der er positivt, når vi er rundt på havnen, og når vi er kommet ind på de ting, så har jeg faktisk indtryk af, at den almindelige befolkning synes, at det her er langt mere alvorligt, end politikerne lader til. Og det giver mulighed for fremtiden. Thank you.